Antine fra Dyrefryd her. Er mere aktivering løsningen på adfærdsproblemer og stress hos hunden? Det hører man jo ofte, men giver det egentlig mening? Adfærdsproblemer kommer af stress og misforståelser mellem hunden og dens mennesker. Og misforståelserne opstår utrolig let, fordi hunden taler hundesprog og forstår os og vores kommunikation og hele dens omverden ud fra sine hundeinstinkter og hundelogik, mens vi mennesker taler menneskesprog og anskuer hunden og vores relation med den ud fra vores menneskelige instinkter. Det gør, at vi meget ofte taler forbi hinanden, og at vi måske endda slet ikke opdager, at hunden spørger i øst, og vi svarer i vest. Det betyder også, at vi i mange situationer forventer, at det, der giver mening for os mennesker, også giver mening for hunden, og at vores behov også er hundens behov. Vi forsøger at løse problemer på samme måde langt hen ad vejen, som vi ville gøre det, hvis hunden var et menneskebarn. Vi bruger vores ord, blandt andet i form af kommandoer. Vi belønner ønsket adfærd, straffer uønsket adfærd, og i rigtig mange tilfælde går det meget skævt, fordi vi slet ikke har forstået den egentlige årsag til hundens problemer, og fordi vores ord for hunden aldrig kan være en løsning på noget som helst. Vi kan let lære den, hvad vi ønsker, den skal gøre, når vi siger bestemte ord. Men vi kan aldrig løse de stressende grundlæggende misforståelser mellem os og hunden med vores menneskeord. Det kan vi kun med hundesprog, som giver mening for hunden. Så det kræver, at vi gør os den umage at lære hundens sprog. Heldigvis er vi mennesker, i modsætning til hunden, ret godt rustet til at lære et fremmedsprog. Så det kan vi sagtens, hvis vi vil. Der har de senere år bredt sig en meget sejlivet fortælling blandt hundeejere, trænere og adfærdsbehandlere, der handler om, at hundens livskvalitet og vejen til trivsel består i masser af oplevelser, aktivering og stimuli. Så de fleste hundeejere gør sig umage med, helt fra hvalpestart, at berige hundens hverdag med masser af aktiviteter. Oplevelser, socialisering og træning. Helst hver dag. For det, får vi at vide fra næsten alle sider, der er vejen til et godt hundeliv. Så hunden ikke keder sig. For den må endelig ikke kede sig. Især ikke, hvis den er en af de såkaldt aktive racer, der har ekstra brug for stimuli og aktivitet for både hjerne og krop. Og det afspejler jo nok igen, at vi har en tendens til at forvente, at hunden har samme behov som os. For kalenderen fyldt med oplevelser og sociale begivenheder er jo mange menneskers virkelighed, eller i hvert fald en virkelighed, som mange finder attraktiv. Måske derfor er det også blevet noget, man mener, hunden ønsker og har brug for at have et indholdsrigt liv. Jeg møder mange hundeejere, der er helt udmattet af deres ihærdige indsats for at berige hundens hverdag. De knokler for at gøre det godt, aktivere, stimulere osv. efter alle kunstens regler, men alligevel opstår der problemer med hundens adfærd. Og så får de typisk at vide af dyrlæge eller hundetræner, at hunden er understimuleret og stresset, og den derfor skal aktiveres mere eller på en anden måde, for den skal brænde energi af og køres mentalt træt for at kunne slappe af og stoppe sin problemadfærd. Det er så her, mange hundeejere fortvivles, fordi de simpelthen ikke kan overkomme at aktivere hunden mere, end de allerede gør. Nogle af dem kontakter heldigvis mig for hjælp, og her får de en ganske anden besked og lærer en helt anden løsning. For stress og adfærdsproblemer kommer snarere af overstimulering end af understimulering, og løsningen er ikke mere aktivering. Når vi nu på så mange måder er tilbøjelige til at tro, at vores behov også er hundens behov, hvordan kan det så være, at der lige præcis i den her situation, hvor hunden udviser så tydelige symptomer på stress og manglende evne til at slappe af, enten i enkeltsituationer eller helt generelt, er opstået den her sejlivede og udbredte fortælling om, at løsningen er mere aktivitet, socialisering og stimuli. Det undrer mig, fordi de fleste mennesker, der efterhånden har forstået, at kuren mod stress er ro og hvile, altså når vi mennesker får stress. Der er rigtig mange situationer, hvor det virkelig ikke er hensigtsmæssigt, at vi forventer, at hundens behov er de samme som menneskers. Men lige netop her er de altså faktisk de samme. Når hunden har svært ved at finde ro, hele tiden holder sig i gang med noget, og måske også holder sine mennesker i gang, og udviser overreaktioner og problemadfærd,
så gør den det, fordi den er stresset. Ikke af at lave for lidt, men af at påtage sig for store opgaver. Være på overarbejde, og i mange tilfælde også have en alt for fuld aktivitetskalender. Den er udmattet, men stressen forhindrer den i at slappe af. Og derfor bliver den stressende at være sammen med. Og den kører i et højt gear og er på duberne langt de fleste af døgnets timer, indtil den må give efter for trætheden og falder i søvn. Typisk, når der falder ro på dens mennesker om aftenen. Når den vågner, starter det hele forfra. Det er en meget kortsigtet løsning at køre den træt. Det giver dig kun nogle timers ro, og det løser ikke problemerne eller fjerner stressen. Og når vi nu ellers så ofte sidestiller hundens behov og reaktioner med vores, så lad mig spørge dig, hvornår er du den bedste udgave af dig selv? Er det, når du er stresset og mentalt træt, eller er det, når du er veludhvilet, tryg og afslappet? Jeg gætter på det sidste. Det gælder i hvert fald for mig. Og det samme gælder altså for vores hunde. Så lige på det her punkt er hundene faktisk ikke så forskellige fra os. Løsningen på problemerne er at fjerne årsagen til deres stress, så de bliver i stand til at finde ro til at sove og hvile så meget, som de faktisk har brug for. Og i deres vågne timer til at slappe af og nyde livet uden stress, bekymring og problemadfærd. Hunde er flokdyr og rovdyr, og deres natur er at sove og hvile langt de fleste af døgnets timer sammen med deres flok. De resterende få timer vil de i naturen bruge på at lege og hygge med andre flokmedlemmer, tjekke og afmærke territorier og jage for at få mad. De er altså skabt til at slappe af langt det meste af tiden, og i en naturlig hundeflok vil det ikke være hver dag, at den enkelte hund skal med på jagten eller ud og tjekke territorier. Nogle dage skal den bare ingenting, men det får den ikke til at opføre sig irriterende over for de andre flokmedlemmer, eller utrætteligt lave ballade i en eksplosion af indebrændt energi. For ro skaber ikke sådan en adfærd. Det gør stress. I naturen er det sådan i starten af hvalpens liv, indtil de bliver næsten voksne, at al deres tid faktisk går med søvn, afslapning og leg i tryghed på hjemmebanen ved hulen med søskende og velkendte flokmedlemmer. For i hvalpetiden er de endnu ikke betroet nogle vigtige opgaver eller ansvar i flokken. Deres kalender er med andre ord helt tom, mens de lærer at begå sig i flokken på hjemmebanen, lærer hvad der forventes af dem, finder deres rolle og modnes både mentalt og fysisk, så de bliver klar til at kunne begå sig på udebanen og bidrage positivt i flokkens gørmål. Det forholder sig oftest ganske anderledes for en hvalp i en menneskeflok. Forudsætningen for, at hvalpe, såvel som voksne hunde i flokken, trygt kan hvile og slappe af langt det meste af tiden, er ikke, at de udmattes af aktiviteter og nye oplevelser hver dag. Forudsætningen er ganske enkelt, derimod, at de er trygge og fuldstændig afklaret omkring rolle- og ansvarsfordelingen i flokken, så de kender deres egne roller og magter deres opgaver, og vigtigst af alt føler sig sikre på, at flokkens valgte ledere kan sikre flokkens overlevelse. For det er det allervigtigste for enhver hund. Og når den grundlæggende tryghed er på plads, kan man nyde livet og dankere den langt det meste af tiden, sådan som man som rovdyr er skabt til. Uden stress, overreaktioner og problemadfærd. Og det ligger meget dybt i deres flokinstinkt, at den her tryghed i rollefordelingen er så afgørende. Så det gælder i lige så høj grad for vores domesticerede hunde. Men det er desværre lige præcis den grundlæggende tryghed omkring rolle- og ansvarsfordeling, som langt de fleste hunde, der lever i en menneskeflok, mangler. Fordi de færreste mennesker har lært at kommunikere med hunden om netop det. Fordi det kræver viden om hundesprog at lykkes med. Det er da ret ærgerligt, når det nu har så enorm betydning for hunden, og er helt afgørende for dens adfærd og stressniveau. Så derfor arbejder jeg med at lære mennesker netop det, at kommunikere klart og tydeligt med hunden på hundesprog om problemerne og om flokkens rolle- og ansvarsfordeling. Så hunden kan finde roen, slappe af og nyde livet med sine mennesker. Med meget mere fritid i kalenderen og uden nogensinde at skulle køres træt, hverken fysisk eller mentalt, for at kunne finde ro og undgå ballade og problemer. Det kræver, at vi som mennesker lærer at se verden og kommunikationen med hundens øjne. Men det er så meget nemmere, mere givende og langt mere effektivt, end at dække over problemerne ved at køre hunden træt. Klokken er for eksempel nu
2:30 om eftermiddagen, og ingen af mine hunde har været på tur, blevet aktiveret eller stimuleret med nye oplevelser og indtryk i dag. De har bare holdt fri herhjemme, og nyder det ret meget, som du måske kan fornemme. Og det gør jeg også. For lige så meget som jeg elsker at lave sjov og træning og gå tur med dem, så elsker jeg også bare at slappe af sammen med dem og nyde deres ro og nærvær. Vil du gerne lære en helt anden vej til roen, uden timevis af aktivering, træning og stimuli? Du lærer det bedst ved at gå i gang med mit online-kursus, Det Bedste Hundeliv. Der lærer du at bruge hundesproget i praksis til at sænke hundens stressniveau, skabe ro og positivt samarbejde, og desuden løse en lang række konkrete adfærdsproblemer. Klik på tilmeld-knappen, så kan du være i gang med at lære at få ro på din hund allerede om 5 minutter, hvis du vil.